Siden 1924 er det kun lykkedes én enkelt gang for danske atleter at få medaljer hængt om halsen ved vinter-OL. Og det var i 98, da de danske curlingkvinder vandt sølv. Men den lidt magre statistik ved en ung atlet for Slagelse pynte på ved de næste vinterlege i Sydkorea i 2018, selvom han næsten har alle odds imod sig. En af verdens absolut bedste speedskater, Viktor Hald Thorup. Jeg hedder Viktor Hald Thorup. Jeg har 5 danske rekorder i speedskating og ligger lige nu nummer 6 på verdensranglisten. Viktor på 22 år er født og opvokset i byen. Han er så god, at han seriøst drømmer om at vinde en OL-medalje i 2022. Og det gør han, selvom der ikke findes en eneste isbane her i landet. 22-årig Viktor Hald Thorup er professionel speedskater. Ikke som her med træning på rulleskøjter op ad bakken ved Slots Bjergby, men på is. Viktor Hald Thorup er en ganske almindelig ung mand, der studerer ganske almindelig sundhed og ernæringslærer på Ankerhus i Sorø. Helt almindelig, indtil man lærer ham at kende. Han er blandt de 10 bedste i verden i en sport, der ikke høres meget om i Danmark. Det er iskaldt løb. Du er danmarksmester nu, ikke? Jo. Hvordan kan det være, at I har så stor succes her i byen? Men jeg tror, at det er fordi kommunen egentlig går ind og både danner rammerne, men også støtter de atleter, der har brug for støtten. Viktor Hald Thorup startede som 11-årig på rulleskøjter. Den erfaring kommer ham til gode i dag, når han træner hjemme i fødebyen Slagelse. Viktor Thorup er en train d'attaquer son intérieur. Viktor Thorup er en train de plonger son intérieur du virage. Altså for mig, Viktor, der rulleskøjter også noget, man gør lidt for sjov ude på villavejen, ikke? Ja. Hvor stærkt kører man, når man kører rigtig stærkt som dig? Ja, der kører vi stærkt. I en sprint kommer vi over de 50 km i timen. Over 50 km i timen? Så der er knald på. Contre costaud, Viktor Thorup sur l'extérieur. Viktor Thorup sur l'extérieur, mais le Danemark est en train de venir peut-être contester la victoire. Le sprint va se lancer entre Viktor Thorup et le Danemark. Le Danemark et Viktor Thorup. Viktor Thorup, mais oui! Et le Danemark. Viktor Hald Thorup har taget springet fra rulleskøjter til hurtigløb på is. Det har han gjort imponerende godt, og er nu i spil ved vinter-OL. Speedskøjter, de er nemmere, eller hvad? Nej. Jamen, vi ses om 40 minutter. Det lyder svært. Det er lidt svært. Det er meget svært. Det er skøjter for viderekommende. De er mega skarpe. De er rigtig skarpe, jo. Får man klinge ind i det andet ben, så skærer det igennem. Men hvad er teknikken, altså? Det vigtigste er her, der skal man længere ned. Der er ikke så langt at falde. Ned og stå her. Man kan stole på klingerne. Man kan stole på klingerne. Ja. Det er som en mafioso udtryk. Du kan stole på klingen. Der er 2 år, der er egentlig allerede højere niveau på isskøjter end rulleskøjter. Den tidligere rulleskøjteløber Viktor Hald Thorup er på kort tid blevet etableret navn i World Cup'en i hurtigløb på skøjter. Men i Danmark findes der slet ingen brugbare skøjtebaner, så han er nødt til at træne sammen med rulleskøjtelandsholdet. Den frustration på en måde, at alle mine konkurrenter egentlig har bedre forudsætninger for at klare sig godt, og de har mulighed for at gå på is hver eneste dag. Det er en udfordring for mig. Samtidig synes jeg også, det er sindssygt spændende, at jeg kan komme herfra og være en underdog, må man nok sige, men så alligevel opnå de resultater, jeg har opnået indtil videre. Det er også det, der gør det lidt vildt. Der er rigtig mange iskøjteløbere rundt omkring i verden, men der er få, der har mit niveau, som kommer fra et land, hvor man overhovedet ikke kaster på skøjter. Viktor har løst problemet ved at træne sammen med det norske landshold det meste af året. Resultaterne tæller blandt andet en femteplads ved World Cup'en i Salt Lake City. Et uhørt godt resultat for en dansker i en olympisk disciplin på is. Og netop OL var drivkraften for Viktor Hald Thorup skifte væk fra rulleskøjterne. Der er selvfølgelig det, man kan deltage i OL på isskøjter. Det kan man ikke på rulleskøjter. Der er 2 år til næste vinter-OL, som er det helt store sigte for den 21-årige. Hurtigløb på skøjter er virkelig en sport, hvor det ikke bare er sekunder, men tiendedel, hundrededel. Og i sidste ende kan det være tusinddel, der skiller os. 200 dage om året går turen til udlandet for at træne og for at kæmpe mod de andre topatleter, der har hjemmebaner som den her i Holland. Opskriften hedder endnu mere træning. Jeg ved, det er det, der skal til for at blive den bedste, og jeg stopper ikke før jeg når dertil. I mit liv har jeg haft en eller anden trang til at sejre i det, jeg nu laver. Det her, det er så skøjten, jeg kører med. Den består af en klinge her.
det man kalder bridgen, broen, og så selve støvlen her på toppen. Og den er så specielt lavet til min fod, så den passer perfekt. Det er sindssygt vigtigt, når man kører rundt i svingene. Der er ja, godt 55 km i timen, så man skal helst ikke glide så meget rundt i den. I svinget der har man en meget speciel teknik, der hedder crossover, hvor man egentlig krydser det ene ben ind over det andet. Talentet er der, og vilje til at få stopuret til at gå i minus. Vejen til toppen er planlagt skridt for skridt. Og så håber jeg og tror på, at jeg både i takt med min alder og jeg egentlig får bedre muligheder for at blive god, at jeg kan komme på podiet i 22. Der er også et liv med kæreste og studiet, der skal klares med den bærbare, men konkurrencegenet slummer aldrig. Kræver fantasi at få det regnestykke til at gå op på et SU-budget og begrænset sponsorstøtte. Men han vil gøre alt for, at det sker, og for at levere det, der skal til for at ændre den lidt triste danske vinter-OL-statistik. Lige nu er han nummer 10 på verdensranglisten, og det gør hans far stolt, men ikke specielt overrasket. Han ved det så meget, så han har tilsidesat alt andet og besluttet sig for, at det var det her, at der var det vigtigste for ham i livet. En OL-medalje, det er mit mål, og indtil videre har jeg jo haft held med noget så langt, så hvis jeg får mulighederne, hvorfor skulle det ikke række dertil? Viktor, tak for det, at man kigge forbi. Det er mig, der takker. Det var hyggeligt. Ja, det var. Og held og lykke fremover med karrieren. Tusind tak. Vi ses. Det gør vi.